sammen, og velkommen til SimCity. Og Patrick han er altid så akavet som sædvanligt. Ja, Men lige undskylde, hvis der kommer nogle lyde, men det er fordi, det er mig, der sidder og spiser is. Jeg ved ikke. Skal jeg køre med? Skraldeproblemer. Lossepladsen er fuld. Jeg kan ikke gå, når vi kender byen hedder. Ja, okay, jeg er bare fuld med skrald. Og skal vi måske også lige sikre nogle af de her brændestationer. Så folk herovre bliver rigtig sure over det. Nå. Altså, jeg er stadigvæk vand, og der er ikke nogen bygninger, der mangler vand. Vil du vide, hvad der gør med en genbrugsstation? Jeg har lige husket på, at den laver plastik. Okay. Det eneste bygning i byen, der mangler vand, det er ikke vandtårn. Det er faktisk lidt komisk. Nå. Hvorhen var det noget sæt casino gå der? Laver en penge? Ja! Tjener 30.000 om dagen. Vi skal også lige lave en ny en igen her. Jeg ikke... Nej, vi tager bare skid igen. Udgangelse. Det er ikke engang alle, der skutere. Udgangelse gav jeg plads til. Nu klager vi over politi. Overfyldt. En forbryder ikke blevet sat på fri fod. Din fængselsceller overfyldt. Jeg kan ikke sige fængselsceller, det er altså også meget. Mhm. Altså, hvor meget tjener du i timen? 9.000. Tjener 11. Jeg tror også, at jeg kan også lidt mere på grund af, at jeg giver mix-ruksing. Hvordan kommer man overhovedet ud igennem der? Ved jeg. Giver mix-stationer, der er sådan mega ud i ingenting. Går man bare mega ud på vejen? Nå, det er fordi du har bygget sporvognsveje. Ja. Jeg har bygget de her sporvognsting. De er over hele byen. Så er det nemlig i midten, og så er det sådan, så kommer der en gang over. Hvor du går, og så går du så under, og så er der sådan en tunnel. Der er ikke nogen gang derover. Nej, men det er sådan, det burde fungere, jeg ved det ikke. Det er Sims for fanden, altså. Junks. Jeg skiller mig snart af med det her skur og køber mit drømmehjem. Okay. Rasmus, hvad skal jeg bygge? Det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg mangler. Er jeg begyndt på at habitat? Mig? Nej. Er jeg ikke? Nej, fordi jeg har jo ikke engang... Det koster 1 million bare at starte. Så jeg begynder at spare op. Jeg har 250.000. Og Messenger hjælper på det. Jeg til at have en park her. Det koster mig 15.000 skagte. Hvad får jeg mon tilbage? Mindst 15.000 i hvert fald. Nu har jeg 22.000 indbyggere. Hvor mange turister har du? Jeg har 200... Næsten 300. Besøgende 112. Ha, jeg får turister, jeg. Hvor meget turistattraktioner har du? Afgiftsbeskyttelse kan klare presset. Bygger du en ekstra garage? De vil have en garage. Klaret. Hvad klager du over? Okay, ventetid. Hvordan sikrer jeg ventetiden til at blive mindre? Ved jeg det ikke. Skal jeg være flere af de her sporvognsstationer? Det går bare. Der. Jeg tror, jeg hjælper. Nej, ring efter brandvæsenet. Jeg tror hele min by snart er lejligheder. Wow, der er mange turister i Prograd. Der er ingen turister i jeg er slottet. Nå, befolkning. Væk det. Ingen transport. Hjælp os. Væk det. Det er arbejde. Altså. Har du et messecenter? Det er vildt godt. Mig? Ja. Ja.
Jeg har også et casino. Det tjener mig. Jeg skal tjene 33.000 om dagen. Hvorhen i udgifterne er det nu, man kan se, hvad casino er? Ved ikke. Jeg var nødt til at fjerne en lejlighed. Mega blok, omega obligationslån. Byspecialisering. Hvad går et casino ind under? Kan lav. Okay. Altså, jeg tror faktisk bare, det er noget, hvor man bare får pengene i slutningen af dagen, ikke? Jo. Okay, ja, okay, fint nok. Så jeg tjener nok mere end 8.000. Selvom den siger 8.000. For jeg har et messesendel kører hver dag. Og jeg har et casino. Kan jeg endelig få den næste casino? Høj turist efterspørgsel. Der er flere turister, jeg ønsker at besøge din by. Indgik offentlig transport, som kan konvertere. Tilføj flere muligheder. Jeg har lige skaffet mig for tog. offentlig transport, så din by kan tage imod flere turister. Okay, ja. Så der skal være mere offentlig transport. Selvom fra hvert hjørne i byen, der kan man tage et tog med metroen. What? Og man kan 800 stå af. studerende i mit gymnasium. What? Jeg har faktisk ikke set et tog. Det betyder, at jeg kan opgradere Jeg til prøve. et folkeuniversitet. Se et tog! Der er et tog! De kører rundt. Lukket, hyre folk. Okay. Kan man købe flere tog? Sådan der, bare lige for at være sikker på tilbygningsfløj. Sådan der. Ja, man kan købe flere tog. Jeg tror ikke, det kan gøre ventetiden mindre. Ja, nu har jeg fået sådan 2 hatte i det mit studerende ting. Så. Nu kan jeg fylde op med sporvognen. Nu tjener jeg kun 5.000 i timen på grund af det. Der er fremragende steder at shoppe. Nå, hvad så? Okay, hvis vi gerne vil have smarte simmer i denne by, bør vi stadigvæk universitet. Altså. Ja, det gør vi se. Det gør vi om lidt. Sporvognene går endnu hurtigere nu. Jeg er rolig nu. Jeg skal nok bygge et universitet. Jeg skal bare lige sørge for, at der kommer nok ind på mit folkeuniversitet først. Pendelparkering. Garage. Fly. Ej, det overgår jeg ikke. Jeg har 300.000. Tillykke. Yeah! Okay, det er sky klokken 8. Så på 1 time kan den tjene alle de... På det der. Ganske en time, der er det kun plusher for over messecenteret. Okay. Den tjener mig selv 2.000 nok. For ikke... Eller nej, det blev vent til klokken 12 med at gå op. Fordi folk de åbenbart godt gider komme sig en mikkel det hele. Nå, 2.500. Jeg vil gerne have flere turister. Minedrift. Lager og fyldt. Så lad være med at hugge så meget kul. Jeg har nogle flere busser. Det kan også kun 20.000. Altså, hvis lager er fyldt en godt... Har du en handelscentral? Nej. Du ved godt, du kan sælge kul for mange penge, ikke? Fint nok skal jeg ikke til det. Jeg giver ikke en handelscentral. Handelscentral. Det koster kun 10.000. Jeg kan ikke få noget cheap noget. Lukket hyre folk. Nå. Råmalm. Godslabygden. Opbevaringsplads til kul. Lige præcis hvad jeg gerne vil have. Så jeg fylder bare op med kul, for jeg producerer ikke andet. Lastbilsgarage. En der. Var ikke det? Nej, jeg har faktisk ikke der. Okay, kan jeg sikkert... Okay. Godt, hvad står der? Harborgmester, der er nabo og venter på os på en busterminal. Kan jeg ikke både bruge lokalt og eksportere? Nej. Bruger den også lokalt, hvis jeg eksporterer? Ja. Yeah. Okay, godt. For hvis ikke så har byen ikke noget skræm. Det er det eneste, den kører på.
Nå, jamen du kan også bare klikke på de der er vist sådan 2 ikoner med en globus og så et eller andet, så er du sikker på, at du altid er køl. Hvor? Nå, der. Lokal leverance af kul tændt, eller hvad? Ja. Hvordan kan den have så meget... Ikke gods, eller hvad er det? Det der gaks? Ja, okay, yep. Hvad så? Dumt. Vil du udvikle følgende til, hvad det kan? Ingen offentlig transport. På... Hvad skal du kunne se her lige nu? Inde i sporvognen. Ved hver hjørne i hele byen. Kan man gå på et tog. De klarer stadig. Jeg bygger en togterminal mere. Og selvfølgelig også scanne op med tog. Så synes jeg ikke, jeg kan klage mere. Sådan. Nu kan I så ikke klage mere over det. Ingen offentlig transport. Lægger jeg lige huset her. Ikke offentlig transportsystem i regionen vil gøre det nemmere for turisterne at nå frem. Er vi ikke trykke offentlig? Jo. Ikke godkendt. Men brug lige tog, hvis det er. Tog? Ja, du kan købe et tog. Jeg kan ikke sætte det på nogen steder, fordi toget går hen til byen. Nå, så har du et problem. Jo, okay, jeg gør faktisk. Men skal jeg sætte det på? Er det bedre? Ja, det er rigtig godt. Så nu klarer de ikke over det der pisse, men de gjorde før ved mig mere. Så. Jeg har ikke... Jo, jeg kan sætte det der. Fint nok. Nu håber jeg, at det ikke bliver bedre. Det er sådan, og så nej, det er faktisk forkert, vi skal gå Jeg der. vil have... Og der. Og nej. Det skal ikke. Så er det fikset. Jamen godt, så den her by, så det går vel så godt. Ja. Bare vent på alle pengene kommer, og så er det bare Marnes. Okay, så kan jeg tage tilbage. Er du Opgradere den der vej. Hvad er det her kollegium? Hvad gør det? Okay. Får jeg yderligere studerende til befolkningen, uden at der er behov for at bygge flere boliger? Okay, fint nok. Hvorfor klager ikke sådan over vandpumpeløbet tør, altså? Det er slet ikke kapacitet, vel? Nej. Har vi kollegium. Start forskningsprojekt. Okay, så tilbage. Nå. Der er 30.000 indbyggere. Okay. Jeg vil gerne have flere indbyggere. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal få det. Har du 50.000? Har du købt den der lejlighed? Nej, det har du gjort. Ja. Men jeg vil om 50.000. Men det koster den der lejlighed nemlig. Ja, jeg giver heller ret meget. Og jeg kan heller ikke få flere. Jo, du skal bare vente til du får masser af lejligheder. Jeg siger så ikke bare godkendt. Lige ved, du klarer det okay. Det er godt. Hvorfor siger Det er for... Hallo? Hvad står der? Det er for postmoderne for mig at slå græsset. Alle ombord opnåede 1000 simmer. Nå, okay. For postmoderne at slå græsset, det fatter jeg så ikke. Rasmus. Okay. Hvad? Gav 1000 simmer og gav tog hver gang i en by. Hvor kan man se det? Nå. Jeg fik ikke achievement. Passagerer hver dag 4.689. Jeg vil virkelig have at bo i den her by egentlig. Store bygninger og seje bykosted. For der er trafik overalt. Det er der ikke i min by. Jo, selvfølgelig er der trafik, men det er ikke sygt meget. Prøv at kigge ned. Og se på alle ja, det her. Ja, okay. I see. Nå. Altså nu når jeg egentlig tænker over det, så er det egentlig bare motorvej igennem hele min by.
Jeg har faktisk ingen problemer i noget som helst lige nu. Gen siger, jeg har noget, der er gult, men det har jeg ikke. Væk det. Store projekter. Habitat. Skal I bruge kul? Gør også et solcelleanlæg. De giver bare strøm jo. Ja. Og så er international lufthavn. Vil du vide, hvad Habitat gør? Så får vi for flere indbyggere. Rumcenter. Og mere uddannede stemmer. Vi kan forøge vores udvinding om at... Nå ja, god idé. Det har jeg helt glemt at gøre. Hvor? Jeg sende dig 300.000, hvis jeg gad. Det må du godt, det skal da ikke være det. Nej, det gider jeg ikke. Hvorfor skal jeg ikke sige? Det ved jeg da ikke. Nå, det er ikke det der Google. Jeg skal smadre de bygninger, og brænde ned. Og for lax. Nu laver jeg godt med mellem. 24 tons hver dag, det er fandme ikke nok i forhold til, hvad jeg lige har skaffet her, men hold da op. Altså... En murbrokke. Jeg kan ikke finde den. Jeg er vildt blind nok der. Sådan. Nu har jeg 100% ingen problemer. Nå. Jeg har en handelscentral, ikke? Jeg synes ikke rigtigt, at den giver mig ret mange penge. Den der. Kan jeg ikke endnu. Mangler stadig, hvad det er. Jeg kan ikke hedder handel. Er der forbrydelse i gang på universitetet? Industri. Det er ikke den. Ja. Det er lidt klamt, sådan noget mass shooting pis. Wow, jeg tjener mange penge på forbrydelse. 18.000. Hvor kan man ikke tage højere lån? Jeg kan tage lån på 300.000 lige nu. På 300.000? Ja. Jeg kunne gøre det på 100. Ja, men jeg kan gøre det 3 gange. Nå, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Hvad skal jeg lave, Rasmus? Altså, hvad jeg har gjort? Jeg har skaffet alle forskellige skoler i min by, så nu kommer de... ja, okay, jeg kommer lige til skærmbilleder. Det bliver en meget kedelig episode, tror jeg. Nej. Ej, Patrick, vi er kommet alt for meget over tid. Er vi? 17 minutter. Oj. Nå. Jeg vil sige tak, fordi I gad at sidde med, og så må I have det rigtig godt, indtil vi ses næste gang. Bye bye. Bye.